her video. I dag skal mig og Vilbur og Bubba prøve at lave et cola-eksperiment. Så Vilbur, er du klar? Ja. Kraftet. Det er lige meget. Ej, det er ikke lige meget. Vilbur, kan du lige til at holde kameraet? Eller lige stille lidt væk, for det her, det kommer nok. Gut. Oh, shit. Allerede. Shit, mand. Vilbur. Hold da kæft. Shit. Hvornår stopper det her lige? Der skal flere ned. Ned med det. Vilbur, skynd dig væk. Løb væk, Vilbur. Løb væk. Vilbur, løb væk. Hold da kæft, nu bliver det vildt. Hvordan har du fået det der? Inden vi lige fortsætter videoen, så vil jeg bare lige sige, husk at like og subscribe for flere videoer i fremtiden, og undskyld, fordi det er så sløret. Vilbur, prøv at se. Hold da kæft, nu rører det overalt. Bare en til døren. Prøv på resten hele afsnit. Jo, god dag. De bliver altså helt våde af det her lille eksperiment. Og det var hurtigt, fordi det... Ja, jeg tror, det bliver godt. Chef, prøv at se det, Vilbur. Hold da op til, hvis der var det hele. Nu putter han lige. Bum. Bum. Og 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 bum. Fuck, den løber tør, Laurits. Skynd dig. Hvornår sprøjter det op? Jeg ved ikke, hvis ikke kan kun gøre det en gang. Jeg prøver lige at smøre den cola, som er nu, Vilbur. Det bliver mig. Ej, jeg lægger ikke med til sådan et vand, kunne man se. Det er fucking sjovt. Filmer du det, Vilbur? Jeg vil. Hvad siger du, Ventelsen? Jeg kan slet ikke se, hvad du er. Vil jeg lige sige. Men skål. Hvor fanden er min venstre? Skål. Skål. Det er klar cola. Okay.